Hej sammen og velkommen til den her video. Og i den her video skal mig og Dusa, vi er ikke venner med, vi er fjender, købe en hest. Så lad os komme i gang. Og hvis I spørger, hvorfor er vi fjender nu, det er på grund af hele tiden snakker om Elmer. Fordi Elmer er sej. Nej, jeg må gerne gå ud og opkalde dig, så begynder at snakke om Elmer mere, okay? Det var den video, okay? Nej. Det var det. Så lad os komme direkte til det. Så er der de her meget pæne heste. Ikke også? Der er den her, som jeg ikke opdagede var en Andalusia. Der er kommet en ny Andalusia i spillet med. Jeg troede faktisk der, det var en Lusitan, da jeg kiggede på den. Jeg ved ikke hvorfor. Det kan være Ida, hun vil have en af de her tre grimme heste. Jeg tror faktisk, at den her det er den, hun har eller sådan noget. Eller hvad? Nej, det er det ikke. Den er mest den mere hvide. Hun har bare den hvide. Jeg kunne godt overveje faktisk at købe den der, måske 5. Andalusia, men nej, okay, det har jeg har ikke brug for så meget. Jeg har med Andalusia række. Jeg har virkelig lyst til at købe Andalusian og begge Lusitanoer. Oh my god. Jeg har bare brug for at købe to af dem her heste. Bare den her, og så købe den Andalusia. Nå, men mig og Dusa, Wolfborn. Ja, det er den her. Wolfborn. Det er hans sign. Vi vil gerne købe den her hest. Ja, den her. Den er så sød på det her. Se det der hjerte på den snude. Ja, den har et hjerte. Det er cute, okay. Ja, er den ret sød. Vi sad og brainstormede et navn i går. Ja, vi også sagde, at vi skal have den her hest, og den skal have et navn. Ja. Og vi gider ikke at sidde her og bruge en halv time på at finde et navn til den. Nej. Så vi gjorde det på forbehånd. Så ja. Han er på at give. Vi kan godt være venner. Vi er allerede venner i forvejen, tror jeg. Er vi ikke venner? Det håber jeg, vi er. Han er på at give. Ja. Mm-hmm. Så her har vi den her Lusitano. Og den vil vi købe, ikke også? Ja. Yeah. Så lad os gå ind på den. Godt. Så den her Lusitano blev opkaldt efter det romantiske navn fra Portugal. Lusitano har mange træk fælles spanske Andalusia. Ej, okay, for roligt, jeg læser det ikke. Der, så. Jeg har fundet mit navn. Okay, jeg går ind og finder mit navn. Oh, yeah, oh my god, oh my god. Den er så cute. Så, du vil selvfølgelig fortælle, hvad din kommer til at hedde. De kommer til at hedde Red Rose og Scarlet Rose. Så de bliver slags twinheste, men ikke sådan helt twinheste. Yeah. Så det er ret dårligt, at vi er blevet udvinder nu. Fortæl mig. Yeah. Vi er fjender nu, det ved du godt. Gode fjender. Mm. Ja. Yeah. Vi er frænder. Vi er frænder. Yeah. Godt. Er du klar til vi tager OK? 3... 2... En. Okay. Så lægger jeg med din nye hest. Din nye hest vil blive afleveret i din hjemmestand. Du kan finde den i din bås i din sted. Alt muligt. Jeg lægger med din hest. Jeg kan huske, at en gang jeg var noob, og man skulle købe nye heste, så var det altid meget spændende. Og nu når man skal købe heste, det er sådan, min nummer 35. Ja. Ja, det ved jeg ikke. Nå, lad os tage til restring efter opsamlingen. Du har i hvert fald alt for mange heste, det ved jeg. Ja, det ved jeg. Men jeg har fået en i level 15 her i dag. Nå, ej, hvor er du dygtig. Ja, det ved jeg godt. Jeg er meget stolt af dig. Det ved jeg godt. Mange tak. Så nu har jeg sådan... Ja. En ny hest. Nu er jeg chunky chunk. Det er Beamer okay. 9 Force. Og Scarlet Rose. Det kan være sammen med Sunflower. Så kan man også Chunky Chunk, ikke? Eller Chocolate Chunk. What a cute. Oh my god. Look at that butt. Oh my god. Look at that butt. Jeg tror lige, at jeg tager, hvad det, udstyret af... hvad hedder det? A Twilight. Blood.
Bare lige ved du, så kan jeg komme hen til dig og planlægge et outfit. Ja. Jeg tager lige noget hurtigt. Jeg tager også Elmer med. Tag dit vet klimacykel ting på. Åh, oh, hvor er den cute! Jeg kan lige invitere mig ind i din stald. Okay. Crystal. Jeg har ikke engang kigget på min stak. Ja, Maria Lava Boy med Talin i stand. Rip mine star coins. Oh my god, it hurts. Ja, nu har jeg kun 4.200. Ja. Det går ondt. Det går ind i vores nummer. Hey, det er en flot hest, du har. Ah, din hest er grim. Flot hest, du har. Din hest er virkelig grim. Okay. Ja. Altså, min hest er pæn, det lyder også lige sagt, men altså, din hest er grim. Ja, ja, ja. Det ved jeg godt, det ved jeg godt. Min hest er grim, og din hest er pæn. Ja, godt derfor. Hey, Maria Lavaborg. Hey, oh, kom med, oh, kom. Hey. Det er fedt. Jeg ved ikke, hvilket... Og hun rammer med sunflower. Ej, hvor basic girl. Ej. Det går jo bare sådan. Okay. Det er til Trendnix trøje på, skal jeg ikke det? Det er til Trendnix trøje på. Nej, det er... Nej, det er Katrin! Få styr på dine YouTuber for pokker. Ja. Altså, skriv det ned i kommentaren, hvis det... Skriv ned i kommentaren, jeg har brug for at få styr på mine YouTuber. Ja. Yeah. Skal jeg ikke have mit IKEA, IKEA? IKEA, hvad det hedder? Jeg har glemt, hvad det hedder. Hvad hedder det? Hovedtøj? Er det ikke hoved? Hvad? Ja. Det tror jeg, det hedder hovedtøj. Nej, ikke IKEA-hovedtøjet. IKEA-hovedtøjet er mega... Åh, nej, du kan ælde mig på, for han matcher ikke. Matcher ikke. Så kan jeg tage glimmer på. Åh, oh, glimmer! Åh, oh, der er ikke så snart, at glimmer. Seriøst, jeg har ingen idé om. Ingen den hedder idé. Glimmer, men matcher ikke. Jeg har ingen idé om, seriøst, hvad jeg skal have. Jeg kan godt bruge de nye. Kæledyr. Skal til moon. Min kat. Nej, jeg skal til token. Hvad? Token? Okay. Token. Det så. Jeg troede, at Toge var sådan. Hvem er Toge? Nej, det var den her. Er det ikke lidt mærkeligt at Toge? Den her. Det skal være den her. Det er Halloween, de var. Ja, tillykke. Tak. Jeg ved ikke, hvad jeg skal på, men det skal nok ikke være IKEA-hovedtøjet. Nej. Det er måske en ret dårlig idé, I guess. Nej, IKEA-hovedtaget er lidt for mærkeligt, sorry. Det passer måske bare ikke særlig godt til. Måske skal jeg slet ikke have noget kodet kæledyr til den. Hvad? Jeg kan tage ræven. Nej. Altså, det lyder en god idé, synes jeg. Jeg tror ikke, hun skal have noget kæledyr på. Ja. Du har altså ikke nogen pænere kæledyr. Nej. Ja, jeg tror lige julesløjfen på, for det er jule noget. Nej. Get it off. Ja, I got it off. Pyha. Jeg går ud og nærmer noget. Jeg har virkelig brug for at købe den røde af dem der... De der trøjer. Den der rød baseballjakke. Nå. Ej, der var til pink. Jeg kan godt lide det. Det passer også til mit hår. Mm. Oh my god, hvorfor koster de røde og hvide benvarmere? Star coins. Åh, nej. Jeg tør ikke at købe dem. Der er en, der rører mit navn.
Hvorfor råber folk dit navn? Den der sagde Maria, tror jeg. Nå. Tror jeg. Måske skulle jeg også lige tage mit hår, mit blå hår væk. Det er nok ikke så godt. Det ser desværre ikke så godt ud. Ja, okay, jeg har lavet den. Og mine snebriller. Nej, går heller ikke. Det her, det er bare, the struggle is real. Ja. Yeah. På at finde et outfit, okay? The struggle is real. Men vi vil bare gerne have et godt outfit til den jo. Det er jo der, grunden kommer. Yeah. Det skal ikke være et outfit, man stikker af med sådan lige efter. Det ved jeg ikke. Norflight af med den sadel der. Jeg skal have den. Jeg tror, jeg tager briller på. Jeg har også briller i virkeligheden, så. Ja. Ja, jeg tager mine briller på. Jeg tager James' briller på, for det er dem, der ligner min mest. Damn. Nej. Jeg tager briller på. Så det her okay ud? Det ved jeg ikke. Nej vel, det er grimt. Jeg ved det godt. Jeg har kigget. Så derfor ved jeg det ikke. Og alt der kører, jeg er i gang med at bare fylde alt i mit plads. Jeg har virkelig ikke købt de der, hvad hedder det? Men de der benvarmere, de er så dyre. Det koster 85 Star Coins. Hvilke nogle er det, du gerne vil have? Det er de der røde og hvide nogen, der var til Red Dreamer Circle. Nå, dem her. Ja, dem. Kan du ikke lige give mig min gave? Eller jo, okay. Jeg sender dem i posten. Kan du lige sende dem i posten, hva'? Please. Det er lidt svært. Bare gør det alligevel. I can't. Altså, jeg er jo nødt til at købe de der på et tidspunkt. Jeg kan sikkert købe dem nu. En helt ny episode af Dusse Wolfborn bruger alle sine Star Coins. Ja, yeah, det bliver en god sag. nej, det gider det bedst. Det kan være med til en serie. Nej, jeg hader den serie. Det er den værste serie i hele verden. Okay. Den verden. Okay, så skal der ikke stoppe med at lave det, så. Jeg tror, jeg må tage købe dem. Ja, så gør det. Desværre. Okay, der er folk der. Der er ja. Folk der. 2 sekunder. Okay, 2 sekunder. 1, 2. Okay, måske ikke så meget. Og alt med dyr, seriøst. I fylder ret meget dyr. Okay, undskyld. Undskyld, I fylder bare lidt meget. Jeg tror, jeg er nødt til at købe dem. Ja. I'm so sorry. Jeg har lige præcis 4.284, men de koster 85. Mit liv er så trist. Hvorfor kan jeg ikke bare have én mere Starcoin? Det ved jeg ikke. Ja. Så simpel. Please donér én Starcoin til mig. Det er mig, der redder alt mig. Hvorfor kan I ikke give mig én Starcoin? Nu kommer jeg til at få 4.199 Starcoins. Hvad? What? Jeg har lige hørt det igen. Jeg kommer til at få 4.199 Starcoins kun. Åh nej. Bare fordi jeg mangler én Starcoin. En. En Starcoin. Er der nogen, der kan sende huset en Starcoin til posten? Godt, tak. Jeg går lige ud og tjekker det. Bare én Starcoin. Bare lige én, okay? Mhm. Ja, jeg går lige ud og tjekker det. Okay. Så jeg vil se, om du har fået nogen. Mhm. Vi skal måske lige vente til, at videoen er uploadet først, inden du tjekker. Nej, det er lige meget. Jeg tjekker lige. Okay. Nej, prøv at se, jeg har fået post!
Nej, hvad? Hvad? Nej, post fra Musvitten. Hvad? Hvad står der? Nej, der står her nogle gamasjer til dig. Nå! Det? Tillykke. Det er jeg rigtig glad for. Det er så lidt. Det er jeg ved ikke. Kan du ikke lige tage mig ind i din stald? Nå, gik du af stallen? Ja, så kan jeg vise dig mine nye gamasjer. Dem jeg har fået af dig. Nå jo, det var dem jeg lige sendte til dig. Det kunne altid jeg lige sendte dem til dig, ikke også? Ja. Så du har jo ikke brugt dine penge på det. Kan du? Nej, jeg har ikke brugt mine penge på den. Nej, har du ikke. Jeg har fået den på. Præcis. Mhm. Er jeg ikke så sød imod dig? Prøv at se. Prøv at se, altså, jeg tænkte, de passede perfekt til dig. Altså, seriøst. Jeg tænkte præcis det på det. Det gør vi også bare. Ej, tusind tak for ja. Dem. Virkelig. Det, ja. Det er rigtig, virkelig glad for dem. Ja, ja. Det er godt at hjælpe. Jeg fik 4 fik en Dan 4 med. Ej, vi kan være twins. Ej, kunne vi? Nej. Nej, beskrivet. Hvis du køber den der røde baseballjakke, så kan vi være twins. Køber du den? Eller vil du spare nej, op kun til? Med Jorvik. Er du sindssyg, jeg køber den med Jorvik Billings? Ja, ja, men det er også det, jeg mener. Altså, køb... Jeg købte gode Starcoins der, bare. Nej, bare roligt. Bare roligt, du køber aldrig en bønne på at købe noget. Jeg køber ingen Starcoins. Okay? Jeg har i hvert fald ikke lige købt gamasjer. Nej, det var mig, der sendte den til dig også. Det er det, jeg fik af dig. Ja. Det er meget, ved du hvad, jeg skal også bare op til den der røde jakke, okay? Det er faktisk meget vigtigt, at folk forstår, at jeg fik dem af. Ja, jeg tror folk... Okay, det lægger simpelthen så meget, fordi folk har opdaget det, okay? Ja, tænker jeg nok. Ja. Ja. Fedt. Så er det noget lidt hår. Jeg synes ikke, det klæder så meget, min hest. Mm. Det kommer tilbage igen med god som selvbær. Jeg skal lige efterlade noget gear på min hest, så kan det komme ind i min stald. Når jeg går ud. Eller hvad? Det ved jeg ikke. Jeg har fået menneskeinvitation. Jeg har fået en klubinvitation, bare fordi jeg ikke er med i en. Ja, det regnede vi alle ud. Ja, det gør jeg altid. Faktisk fik jeg så sådan for mig. Nej. Jo, det er så. Okay, det er sendt for dig. Ja, tænker jeg nok. Min dør åbnede bare sådan lige pludselig. Der er et spøgelse i min værelse. Nå, ej, hvad skønt. Ja. Nå, jeg går ud af den stald. Nej, den bliver smidt ud. Ha! Jeg gider ikke at have dig i min stald mere. Nej, jeg bliver smidt ud. Det her giver mig bare sådan lidt Dreamer's Circle vibe, seriøst. Ja, same. Min dør bliver op igen. Nu låser jeg den. Lås den. Jeg har låst den. Kom nu lige. Laver lidt stille og roligt staldarbejde. Jeg har alle de der heste, der kommer ud. Hvad? De der, English bread ting. Thoroughbred? Ja, dem. Jeg bruger helt nye, selvfølgelig er de på mode. Men lige nu så er dem... De nej, jamen er alle kommer ud? Ja. Okay. Det er de. Nice to know. Jeg skal lige finde Greyman. Der. Fordi han skal have det tøj, han arver det tøj, Twilight blot havde. Okay.
Skønt. Det er fordi, det faktisk var hans outfit. Men det på en måde stjal fra ham, så. Det var faktisk Angels. Det var Twilight Blood. Først. Nå, jeg kommer ind i standen. Ja. Okay, det ser ret dumt ud, at jeg hedder det. Går med en rød trøje. Ej, hvor er det smukt. Ej, hvor er det smukt. Det er så smukt, jeg kan ikke beskrive det. Altså, Scarlet Bros ikke bare den pæste hest nu. Det er guddommeligt. Det er guddommeligt, det der. Jeg gør den bare meget pænere nu. Hvor længe var sådan noget der? 30 minutter, tror jeg. Oh my god. Man kan bare stoppe effekten, når man har lyst. Heldigvis. Så hvis du kan lyst, jeg skal ramse med Scarlet Rose. Jeg kigger lige på din heste. Så her har vi Marble Stone. Her har vi Moonstone. Og her har vi Honeydew. Så her har vi den næste, det er Cherry Mystery. Så har vi Wonder Boy. Oh my god, he's so pretty. Så har vi Brave Beauty herover, som nogle af jer måske godt kender lidt til. Mm. Så har vi Greymane, den gamle mester. Alle folk hader mega meget. Nej, jeg elsker mesteren. Jamen det er på grund af, at han gider ligesom ikke, at de skal være sammen. Brave Beauty og Angel. Så. Ja, men alle elsker ham alligevel. Ja, præcis. Så har vi Fire Lily. Tror jeg, der står Spirit Wind. Den grimme hest. Hvorfor er det ikke på græs? Den er pæn. Den er sej, okay. Twilight Blood Angel. Den irriterende hest, der er ude like Brave. Så her skal Red Rose stå. Og så her har vi så Phantom Whisper. Som ja. Jeg kan huske, at du forklarede mig, hvorfor at den skulle Phantom Whisper. Og grunden var, at det var, at det lød sådan britisk-agtigt. Og det var lidt noget om t-selskab. Phantom Whisper. Ja, præcis. Og jeg var sådan... What a weird reason. Altså, hvis der er noget, der er mærkeligt her, så er det, hvor den der fjer, der er omme på din hest. Jeg har også lagt mærke til. Der er ingenting. Det så var, at det var, at lige var fast på den. Så der sidder jeg. Det ser så dumt ud. Sorry to say. Altså, det var meget grimmere ud på et rensdyr, synes jeg. Ja. Yeah. Det ser virkelig dumt ud. Undskyld. skal vi ud og træne nu så, eller hvad? Ja, det tror jeg nok, vi gør off-cam. Ja. Okay. Så tak, fordi jeg har set i den her video. Med Deuce af Wolfborn, som er co-workeren, skaberen af Brave. Faktisk hende, der var mening til Brave, faktisk hun skabte Brave. Her er faktisk skaberen af Brave. Ja. Yeah. Mm. Ja. Hvis I gerne vil høre mere om det, hvordan Brave startede, så kan I skrive en kommentar, hvis I gerne vil have en video, der handler specifikt om det. Ellers så husk bare at like den her video, hvis I gerne vil have, at jeg skal købe flere heste. Og hvis I gerne vil have, at du så skal købe heste. Mm. Det var tommel op, du lavede der, kan jeg finde. Lad være. Så hvis jeg vil have, at du skal købe flere heste, så synes jeg bare, at jeg skal smide den smash like button, fordi den er bare god. Ja, smash like. Smash like. Og så husk at subscribe, fordi der kommer nok flere gode videoer, hvor jeg køber heste. Så der er ikke mere at sige i den her video end. Bye bye.